ikke på hende. Det er rigtigt. Ja, nu skal du så ikke kaste lige. Okay, hvor mange har du i hånden? 3? Vent lidt. Nu tager Joachim 3, og så tager Christian 3. Nej, det er mig først. Ja, du tager 3, og så tager. Jeg er bagefter Christian. Og I lader dem ligge derovre. Ja, I tager 3 hver. I tager 3 hver. Og du lader dem ligge. Jeg var bag Christian. Ja, men han har lige 3 der, og så går I hen og henter 3 hver derinde. Så henter I 3 hver. Nu er det min tur. Ja, 3 hver. Der bliver bare vel. Se hvem der kan ramme. Lidt bag stenene der. Skal den så bare lidt længere, skal foden lidt bag. Og vi lader dem bare ligge, når du har kastet. Men det kan man også bruge derhjemme. 16.10.2013. Ja, det gør nok. Desværre. Vi lader dem bare ligge her sammen. Nej, jeg må. Ja, ja. Nej. Hvad er det her? Prøv det, Holger. Du skal bare sladre over med buer. Nej, tag de sko af, kom. Nej, han skal ikke op på. Nå, hvor rammer jeg? Sådan. Det var flot, Mads. Så skal vi gøre det så godt som sidst. Vil du prøve, Lasse? Så er det altså godt. Nej, det var kun 6. Prøv at stille dig her, Lasse. Joachim, det Hvor var mange rammer jeg med? Hvor mange? 2? Ud af 9 gange. Prøv at se, Lasse. Så du skal kaste, så skal du nok lidt tættere på. Skal vi kaste herfra? Vi kan prøve det der med mig. Kan jeg så ikke holde? Jeg giver dig den. Joachim, har du ikke net på? Og så, nej, ja. Du så godt, jeg gjorde sådan her. Nej, nu skal vi. Du bruger altid den der hånd, ikke? Så hold den der. Og så kaster den. Ja. På samme måde, du holder den. Kan du se det? Sådan der, ja. Kaster sådan. Efter. Sådan der. Hold den der. Hvor du spiller, der er det. Det var ikke Kom, dårligt. kom, skal du. Nu skal jeg prøve. Kom. Vi slår i op. Vi er på efterårsferie med Leif for Tanja og deres børn på Øland. Du må godt tage den. Så ligger jeg lige bag. Skal du ikke stoppe med et pude ned? Vi vender forkert vej. Jamen, det skal det godt, jeg skal ikke komme op. Ja, ja. Nej, kom ned. Kom ned en gang. Du går op her. Hvorfor blå der med? Jeg er ikke gjort. Og Lasse kaster med hestesko. Jeg kan ikke komme op på det her. Du skal ikke skubbe der. Jamen, det var ham. Hvad skal jeg bede? Vent lige lidt. Hvorfor går I ikke tættere på? Så godt komme ind. Er der nogen, der har tabt sit klistermærke? Det er nok Lasse. Det kunne godt være Lasse. Kom, Christian. Han har i hvert fald haft sit. Nej, jeg har set. Skal du passe på, Lasse, ikke de falder ned? Det var da også de 2 rigtige at sætte sig deroppe. Nej, I skal ikke sige.
Nu skal I få afreageret for resten af dagen. Hvis det er helt rigtigt, så skal I have den ene arm om bagved. Nej. Står der det? Ja, det skal man. Besværligt. Ja, hvis du bare rammer ved siden af, så kan man ryge ned. Når man får slik. Ja, mit. Og du skal også på midten, Christian. Stop nu lige, når vi skal. Ved du hvad, jeg tror... Jeg falder ned. Jeg tror faktisk... Jeg glider helvede til. I falder begge to ned, det lover jeg. Så glatte bukser på. Holger, så der. Du vandt ikke. Hvad skal du have? Joachim, lad være med det der. Kan du være med Joachim, hvad fanden laver du? Jamen, du smækker Jeg ham sluger bare. Skal du op og prøve, Holger? Skal du op og prøve, Mads? Joachim, kom så din tøs, dreng. Jeg skal nok prøve. Joachim. Hvad? Op på den. Nej, jeg glider jo ned. Det er jo ikke rigtigt. Christian. Du må ikke slå hårdt. Nej. Nej, men det skal han ikke. Hvordan fanden kan det blive? Leif, jeg tror ikke, den er bygget til dig. Er du sindssygt, den er rundt? God skat. Ja, man glider helvede til det der. Ej, jeg kan ikke lide at falde her. Du skal bare rykke længere ind. Ja, det skal det der mini. Ej, armen om bagved. Øj, det er dumt. Nej, jeg er over det. Kom nu. Men ikke slå nu. Jeg fik kun et billede, hvor du røg ned, mand. Jeg rendte den igen. Du kan godt